Alle jer, som synes, den er rigtig fed, dem der, smæk der lige en masse tommelfingre på. Men det kunne jo være, at jeg kunne være heldig, der er en der her for Hjem og Fix, som kigger med, som så vil sige, sådan en vil vi gerne sponsorere til dig. Så er det blevet søndag, og nu er der så lige startet med at sige tak til jer, som hoppede lidt med på spøjen fra filmen, eller med filmen fra i går, ja. Men det der spørgsmål, jeg stillede, og jeg vil så sige, at til dem af jer, som har skrevet, hvad man kan få for sådan noget skrammel der, jeg ville ønske, at jeg kunne få så mange penge for det. Fordi det kan jeg ikke, desværre. Nu skal man så tænke på, at jeg bor i Vestjylland. Og der er ikke nogen herude, der vil give så mange penge for sådan noget skidt der. Men det er så lige meget, fordi at jeg får lidt ud af det alligevel. Og om ikke andet, så har jeg haft lidt sjov og fis og ballade med at gå og lave det. Ja, og til de par stykker, som skrev, at jeg skulle lade være med at sætte de der lister på, så vil jeg så sige, at grunden til, at nogen, som er vilde med de der redekasser og alt muligt fis, jeg går og laver, det er nemlig lige præcis, at jeg sætter de der lister på, ja. Så jeg har sat de der lister på, og jeg er næsten færdig med den, ja. Nu står den på bordet herovre bagved. Nu lige før jeg vil sige velkommen til Sverige. Der er der mange, der siger, at det ligner sådan nogle svenske bælgehytter, de der ting, når du laver dem. Selvom jeg i går sagde, jeg ikke var tilfreds med den der røde farve, så har jeg alligevel ændret mening, når jeg har fået alle de her hvide lister sat på, fordi at nu synes jeg, det ser fedt ud, det her. Men anden ting, som jeg så sagde, at jeg ville gøre med den her, det var jo så at male de her tage her. Sorte. Men det gør jeg så ikke, fordi at jeg synes selv måske, det ser fint ud. Ja. Og nu har jeg faktisk lige for et kvarter siden tag et billede af den, og send den til hende den flinke dame, som skal have den. Og tommel op, hun er helt 100 tilfreds med det der skrammel. Ja, den er surt igen. Nu er sådan set, det sidste, jeg lige mangler, det er, at jeg lige skal have skruet de her tage her fast. Dem sætter lige fast med et par skruer, sådan at det er nemt at pille dem af igen. Nu har man skulle gøre rent her indeni det her skrammel her. Det kunne måske være en fordel, at det var sådan. Så er jeg færdig. Og igen det der med, nej, det kan ikke betale sig at gå og rode med sådan noget sjov der. Men som jeg sagde lige før, så får jeg lidt ud af det, fordi at noget meget af det her materiale, jeg har brugt her i genbrug, det der det krydsfinerplade, som nu er rødt her, det har jeg været ude at købe, og malingen selvfølgelig også, men træet til de her små hvide lister, og det her stålplade her til tagene, det er genbrug. Så jeg får lidt ud af det, men som jeg sagde på filmen i går, man skal ikke begynde at regne nogen som helst timeløn ud. Men alligevel, så har jeg også lært en masse sjove ting og sager ud af det her, fordi jeg har lært, hvordan man måske ikke skal gøre, eller hvordan man måske skal gøre, eller også hvordan man måske kunne lave noget af det her lidt smartere næste gang. Selvom jeg prøver på sådan at gennemtænke alt det hele, imens jeg står og råber med den her fis der, så var der alligevel et par små ting, som man godt kunne gøre anderledes. Og det er også det, som jeg plejer at sige, at lige meget hvad, og man synes, en ting ser helt perfekt ud, så er der altid et eller andet, som man lige kan lave på lidt en anderledes måde. Og nu var der også en, der skrev til mig, at jeg skulle have en liste sagt til sådan nogle lister der, og jeg har faktisk også overvejet, at du skulle købe sådan en liste sagt der i meget, meget lang tid, og man kan få nogle billige nogen, og man kan få nogle rigtig dyre nogen. Noget af det billigste, jeg sådan lige fandt, det var Hjem og Fix, tror jeg nok, havde den billigste, jeg kunne finde. Det var noget med 89 kroner, så jeg tror, der var et Harald Nyborg, som havde nok en, der er helt 100 magen, så den koster bare lige 50 øre mere. Men jeg tror måske også, jeg kunne finde på, nu hvis jeg skulle købe sådan en liste, sagt der, så køb en, ikke sådan en helt billig en. Fordi jeg kunne måske godt forestille mig, de der måske sådan en helt billig nogen der, at de ikke holder ret længe.
Men det kunne jo være, at jeg kunne være heldig, der er en der her fra Hjem og Fix, som kigger med, som så vil sige, sådan en vil vi gerne sponsorere til dig. Det er der nok ikke stor chance for, måske, men altså... Vi kunne lige tage sådan en close view her lidt, måske, fordi at... Jeg har faktisk slået den afsted med at få det her lavet sådan, at det passer rimelig godt alt det hele. Også specielt heroppe i det her tag her, hvor jeg har så klippet op for at bukke det her sammen og sådan noget. Der passer det også rigtig godt. Og nu hvis der er nogen, der tænker på, hvordan har du lige lavet de der tage der, så var det ikke sådan helt uden udfordring, jeg vil sige det. Udfordringen var ikke så stor, fordi nu har jeg prøvet at lave noget lignende, fordi at... Nu har jeg ikke en bukkemaskine. Jo, det har jeg godt nok, men den står helt deroppe bagved imellem alle mulige skrammen, men der er noget galt med den, så jeg skal have den fikset, inden jeg kan bruge den. Så jeg har ikke lavet den med en bukkemaskine. Så det der, det går ud på, at jeg har taget nogle træklodser og alle mulige andre sjov, og en fiberhammer og sådan noget, så sidder jeg og banker og alle mulige sjove ting og sager, men eftersom jeg har gjort det, så er det faktisk egentlig blevet rigtig fint, det her, synes jeg selv. Det er klart, man kan godt se måske nogle steder, at pladen ikke er sådan helt lige, som det ville være, hvis man har brugt en bukkemaskine, men jeg er super godt tilfreds med, hvordan det kommer til at se ud, det der. Og alle jer, som synes, den er rigtig fed, den der, smæk der lige en masse tommelfingre på. Det går faktisk rigtig godt med at få tommelfingre her i det sidste stykke tid. Ja, også sådan helt uden at spørge om det. Og en dag, så har jeg så spurgt om det, så skal der nok være nogen, der giver mig en tommelfinger ned, fordi de synes, det er fint at spørge om det. Ja. Men sådan er det. Og nu gider jeg dem ikke at fise rundt herude mere. Jeg kunne godt fise rundt herude lidt mere, fordi nu har jeg sådan noget andet, som faktisk også er ved at være klar, som ligger herinde bagved. Fordi ud over rode med det der fuglehotel, der, så har jeg så også pillet med noget andet noget, fordi nu tog mig lige tid til at male de her i svensk rød. Ja, nu har jeg så stadigvæk overskud af nogle lister, der ligger her. Men nu er jeg så lidt i tvivl om helt præcis 100, om der er nok til dem her, men det tror jeg måske, det er, fordi der er sådan en rimelig stak tilbage, men nu har jeg hanen så lidt her, nogle af de her de forskellige bredder, fordi at, det ved jeg ikke, om der er nogen, der lurer, men hvis man kigger rigtig godt efter på det der fuglehotel der, så er listerne faktisk ikke sådan helt i samme bredde, og det er den også en ganske bestemt grund til, at det ikke er det. Og der er måske også nogen, der vil sige, at der er et eller andet sted på det der fuglehotel, hvor jeg har snydt med at sætte en liste på, men det gør jeg så med vilje, fordi jeg synes måske, det vil komme til at se sådan lidt overkill ud og sætte flere lister på. Fordi på en måde, så mangler der faktisk 4 på den. Men jeg lader være med at sætte dem på, fordi at... nu synes jeg, det er ligesom det skal være. Og man kan sige, det er heller ingen grund til at gøre ret meget mere ud af det. Fordi at eftersom hende den flinke dame, som har bestilt den med mig, har givet mig en tommel op og siger, at det er bare i orden, det der. Og hun er klar til at hente den, lige så snart jeg skriver en besked til hende, og så siger, nu er den helt færdig. Så det er dame dejligt. Det var så bare ikke lige meningen, at jeg skulle bruge næsten hele weekend på at lave den, men sådan er det jo. Ja. Og det er jo det.